Hej alle sammen, det her er US Marine 2002, og nu skal jeg vise jer mit hus. Så, eller det er faktisk en lejlighed, blok, eller hvad man nu vil kalde det, men så det her, det er siden af dem, der bor til venstre i den her bygning, eller ja. Og så det her er til højre. Jeg har valgt at lave de større lejligheder til højre. Det ved jeg ikke, bare fordi jeg synes, at det var bedre. Og så her er nogle, hvad er det hedder? Altaner, jo. Ja, det må du undskylde. At min dansk fejler sådan. Men ja, det er nogle altaner, og der er, som du kan se, hegn i alle af dem. Og så skal jeg vise dig indenfor. Jeg tror, at vi går til kælderen først. Så det her er bare en praktisk bygning. Som hvis jeg nu synes, at det var godt nok, så kunne I faktisk bygge det i Ørestad. Så det der en rum, det er næsten hvordan alle rummene ser ud. Det er bare i lidt forskellige størrelser, eller ikke størrelser, men det, eller den her, den er den største, men det er forskellige positioner, vil jeg sige. Så det var kælderen. Så herinde, der er der sådan et hyggeligt bord, som der er i alle sammen. Og så er der bare en udkig ud til havet. En udsigt. Dejlig udsigt. Her er der bare sådan en rum, hvor man kan sidde og hygge sig. Vi har altså ikke fjernsyn i almindelig Minecraft, så desværre kunne jeg ikke få den med. Men så nu viser jeg den her til højre. Den her har en altan, som ikke har en blokkene hele vejen rundt. Og så som I kan se, er det lidt større. Det er faktisk en treværelses. Så her er hvor ens far og mor vil sove. Ens søster, eller det her kunne også bare være en gæstværelse. Og så det her drengenes værelse, kunne man godt sige. Og sådan er det i alle de der lejligheder. Så kan man jo se om en er hjemme, eller hvis de sover eller ej. Så kan man bare tænde den her. Og ja. Så skal jeg vise jer toppen. Jeg synes, at det her er de flotteste lejligheder helt oppe i toppen. Der kan I se her en lille rum, og det der er den enværelses til nye par for eksempel. Og så er der en til lille bord, lige så stor som de andre, bare for hyggelighedens skyld. Og her kan I se en altan med blok hele vejen rundt. Men jeg synes stadig, at det er lige gode sådan. Og nu skal jeg vise jer til højre igen. Det måske vil der være en forskel. Ej, min computer lagger. Så helt oppe i toppen. Her har jeg så kister, jeg glemte den nede under. Desværre, så. Ja. Og der lugter døren. Og så
Der er der også en. Og her er der den samme udsigt næsten, men der kan man se lidt mere bjergene. Og ja, så skal jeg sådan vise jer opgang, hvis I ikke fik sådan en god kig på det. Og det er lavet af birketræ. Og resten er enten stenmursten eller hvad det hedder, egetræ. Og ja, det var mig og min bygning. Tak for at I så med, og ja, vi ses en anden gang. Vi ses.